Praksisudvalgets vigtigste opgave er dels at afgøre konkrete sager, og dels at bidrage til, at der sker en løbende udvikling af normerne for god videnskabelig praksis ved Københavns Universitet. Jeg vil mene, det er den sidste opgave, der er den vigtigste. Der er ikke særlig mange sager om egentlig snyd og svindel, men der er en del områder, hvor det er nødvendigt, at der foregår en løbende udvikling af normerne for god videnskabelig praksis. Man kan sige meget om Penkowa, men hun har i hvert fald gjort universitetet den store tjeneste, at hun har medført, at der er kommet øget fokus på det her område. Der har netop været et stort udredningsarbejde på universitetet, som er foranlediget af bestyrelsen, og det er blevet besluttet at rette øget fokus mod god videnskabelig praksis. Og det gør vi nu efter den plan, der ligger på den måde, at der dels bliver taget nogle initiativer i retning af en øget diskussion på stedet, og dels nogle initiativer, der skal præcisere ledelsens ansvar og pligter i forbindelse med brud på god videnskabelig praksis. Altså, der findes ret få eksempler på, at der er konkrete sager om brud på god videnskabelig praksis, men efter alt at dømme er der et stort antal mørke sager. Jeg ved ikke præcis, hvor mange der er, men det er evident, at der er flere eksempler på brud på god videnskabelig praksis, end vi har sager, der handler om. Så det gælder om, er jo selvfølgelig at undgå, at sagerne kommer frem, men også at sikre, at de sager, der kommer frem, bliver behandlet på en hurtig og effektiv måde. Jeg tror, at det juridiske område er, i hvert fald indtil videre har vi ikke haft de helt store skandaler. Det er muligt, at der vil komme et øget pres på de juridiske forskningsområde efterhånden, som vi også bliver presset yderligere udefra i form af øget krav om ekstern finansiering og øget krav om publicering osv. Men jeg har ikke indtryk af, at der foregår udbredt snyd og svindel på det juridiske område. Når man som forsker modtager økonomisk støtte til sin forskning, skal man være opmærksom på, at man ikke kommer i lommen på den, der har givet pengene. Så skal man huske på, at det, som man skal som forsker, er, at man skal søge sandheden og formidle sandheden, og ikke de budskaber, som er opportune i forhold til den eksterne finansiering. Det kan være svært nogle gange, men så må man sikre sig på forhånd, at man har gjort banen klart, og man har forklaret, hvad man står for. Hvis der er nogen, der beder om at få lov til at godkende ens forskningsresultater, før man publicerer dem, er der kun ét svar, at det skal man ikke finde sig i. Der er meget få sort og hvide linjer, men det her det er et klart eksempel på, hvad man ikke skal finde sig i. Man skal i hvert fald, hvis man har det problem, forsøge at undgå så vidt som det overhovedet er muligt, og det skal altid være muligt, at man bliver udsat for censur. I langt de fleste tilfælde kan de her problemer undgås ved, at man udsætter sin publicering, men man bør aldrig acceptere, at man udsætter sig selv for censur. Der kan være nogle gråzoneområder, hvor det kan være svært at finde ud af, hvordan man skal forholde sig. Et af de områder, der kan være, er, hvis man indgår et samarbejde med en virksomhed, og den virksomhed udleverer nogle fortrolige data, som man skal basere sin forskning på. I den forbindelse kan det være en god idé og helt fornuftigt, at man lover virksomheden ikke at offentliggøre deres fortrolige data. Men den forskning, som man får ud af det, og som man selv laver, den må man aldrig gå på kompromis med og få offentliggjort. Forskerens opgave er at bringe viden frem og dele den med andre, og det må man ikke underlægge økonomiske interesser. Åbenhed og klarhed og gennemsigtighed er i det hele taget de allerbedste midler, hvis man vil sikre sig imod beskyldninger for, at man spiller med fordækte kort.